Der er tidspunkter for hyggelige møder, for happy hour møder og uformelle møder. Men når det er tid til vigtige møder, er der WebEx. WebEx er til for, at taskforces kan løse vitale samfundskritiske opgaver under tidspres. Det er til bestyrelseslokalet, til krisesituationer og til de steder, hvor fremmede aldrig må komme. Det beskytter følsomme data, dine data, som ikke må havne uventede steder eller blive solgt til højestbydende. Det er til alle vigtige områder, som har stor indvirkning på os, og til de øjeblikke, hvor det gælder om at have styr på hver eneste lille detalje. Det er til for, at vi kan bevæge os fremad sammen og gøre de ting, som er vigtige at få gjort. Når vi samarbejder om at løse alle de betydningsfulde arbejdsopgaver, skal alle møder, brugere, enheder og data altid være optimalt beskyttet. Derfor er sikkerheden indbygget i WebEx fra begyndelsen og ikke tilføjet senere. Det gør det muligt at samarbejde trygt, privat og sikkert uden kompromis. WebEx.